Hvorfor skulle jeg ikke være i godt humør sådan en dejlig sommerdag, hvor solen synger og fuglene stråler? Nej, de stråler sgu ikke. Den er ikke rigtig god heroppe. Nej, tømmermænd er vist ikke hyggelige. Sig nu ikke noget ondt om tømmermænd. De har deres store, store mission. Så? Ja, ja. De minder os om, hvor dejligt vi har haft det om aftenen. Forstår de forlænger glæden? En besynderlig teori. Ja, men praktisk og anvendelig.